Hej så, og velkommen til den her video. I dag, der spiller vi Pokémon igen. Som I kan se over i venstre hjørne, så kan I se, at jeg har fået to nye Pokémon. En Execute, der er det her Pretty Pink. Og så har jeg fået en Sirfetch, som jeg fangede for sjov med en enkelt Pokémon. Pokéball. Så tror jeg, vi er et level fra for at opgradere vores Pokémon. Fuck, det er en høj level charge. Bitch. Nej, shiny. Hvad for en? Det er bare en fugl, det er bare sådan en normal fugl. Den flyver, nej. Hvor er okay, det er ikke en shiny, det er ikke en shiny. Er det ikke? Det er bare en legendary boss battle. Det er fordi den orange, jeg havde de der orange nogen. Nej. Fuck. Jeg tror de nej. Det er ikke for guld. Nå. Hey. Åh, Pancake. Jeg kan godt bruge ham til at gøre Ninja Skill. Okay, det er ham, så har du. Jeg sidder af det. Nu er der så smidt min Kakuna hen. Lige for skade. Hvad fuck er det der? Hvad? Nalk? Det må være en af de nye. Nalkstack. Kom nu. Great ball. Okay, hvorfor kaster jeg den så langt væk? Okay, kom nu. Chimchar. Kom nu. Ej, jeg kan ikke engang se på den. Jo. Nej, den slår fri. Hvad fanden? Nå, så prøver jeg igen. Ej, okay, nu kommer jeg til at bruge en Ultra Ball. Nå, den fanger jeg nok nu. Jeez. Jeg tror, jeg prøver ham her. Nej, den slap fri! Er nu, hvis du tager en Heavy Ball, du kan lige have en kæmpe tyk Pokémon. Han tager en Heavy Ball, fordi det er en Chimchar, det er den største Pokémon. Jeg håber, at det er en glitch, ja. Det er Pokémon. Øj, jeg fangede den. Jeg fangede også. Øj, hvor lækkert. En Pokémon, jeg aldrig... Har du set den her før, Eddie? Ja, jeg så den i går. Men den ser da mega mærkelig ud. Ja. Okay, Magikarp. Fedt nok. Ja, Magikarp. Godt at se det der. Bubble. Bubble Bean. Charme. Ja, nu skal vi lige huske at klikke. Oh my! Oh! Shit! Oh, au! Okay, hvad kan Magikarp? Kom så, Magik! Kom nu, please er andet end Splash! Oh! Hydro Pump! Okay, hvad? Level 22 Magikarp med Hydro Pump! Super effective, damn! Det er så Oscar. Vi er lige i gang med at lave det sidste bag. Nej! Oh. Det var man tæt på også, det der er mig. Du ved ikke at sige, det er færdigt, du var i gang med at sige. Men nu er jeg ikke at sige færdig. Hvad? Vi er i gang med at lave sådan en bossball. Nej, min Charmander er død. Eller ikke, nej. Altså, jeg fandt jo det der andet. Jeg fandt det der gym der, som var sådan level... Hvor at dem der rundt om, de var sådan level 40 og alt muligt. Mm. Ja, det er også noget, vi har over på hjemme. Okay. Så jeg har fået noget village over sted. Holy shit. Plasma må godt læse. Det ved jeg ikke. Den her Magikarp, den er bare en af voldtæt, den charmeren, den her. Hopper bare på den. Skal vi vinde lige om lidt? Kom med. I'm back. I'm Britney, bitch. Nej, fast. Fuck, fang.
Jeg prøver også. Nej, jeg fangede den ikke. Jeg fangede den heller ikke. Jeg brugte den der Ultra Ball. Græsning. Okay, så kan vi lige en enkelt gang mere, please. Lad os bruge en Great Ball. Kaster den igen mega langt væk. Hvad sker der for det? Let's go. Så har vi en Froakie. Den skal vi så bare lige have fået på teamet. Den ting er, vi skifter ud i stedet for Togepin eller Beedrill. Okay, jeg har fundet den her Durant. Men ligesom jeg kan prøve at fange. Den må være sygt fed at have på mit team, synes jeg. Vi skal helst ikke dræbe den. Nu prøver vi bare lige. Bubble B. Hvad er det? Okay, det dræbte den næsten. Tænker bare, at vi bruger en Ultra Ball bare for ved. Kunne da være sikker. Lidt så let. Men den er hjemme. Let's go. Du rent til teamet, plus level up. I starter bare. Det er dig, der skal starte. Nå, det er mig, der skal. What the fuck? Og den har en heat mode. Heat mode. Jeg ved ikke, om hjælper så meget til en... Det er sgu også bedre. Hvad er en Dynamax, vi? Det er ikke noget, vi kan endnu. Jo, der står Aben Oliver. Dynamax Energy gather around Aben Oliver. Hvad? Det vidste jeg ikke, det. Det vidste jeg ikke. Dynamax. Der er du. Der er lige. Den fik jeg hårdt. Der var det, den brugte Max Rockfall. Okay. Au. Der er du egentlig også. Ja, og lige. Var det mig, som døde der, eller? Der er jo ikke nogen, der døde. Det var lige døde i din. Det var mig, som døde. Så langt er det slet ikke bare mig. Nu er min død. Mig så forsvandt Pippel åbenbart. Til at starte med døden, ikke? Så angreb den igen, så der med mig. Så venter vi bare lige nu på en ting. Det tager lidt sin tid der. Fire Lash. Det er så fedt, vi har en lille Pokémon. Jeg klikker, når du bruger Pokémon, så det er sådan lidt. Men det kommer din tilbage, Oli. Yep. Jeg skulle have brugt en grænssyg. Men hvorfor gjorde du det så ikke, Maja? Ej, jeg troede vandtype, som Oli sagde. Jeg var også bare... Altså, jeg troede, at nope, men de var... Oh, shit, man. Eller, hvad siger man? Det var ingen skyld, det var bare os, der ikke kunne syge, og det var det. Yes. Bliver den der ikke efter? Nej. Well, piss. Nu håber vi bare, at vi kan skade nok. Ja, yeah, but... But yeah. Failed. Ja, det var vores heatmores. Nej, det var hvad er det? Ja, der stod heatmore i Ultra Max, der er et fail. Mine ører, mand. 1,5. Sidste angreb. Oh, yes! Vi er ikke færdige nu. Ja, ja. Ja. Catch! Hvad ser vi, fanget? Kom nu. Nej, 1. 2. Nej, det gjorde jeg ikke. 3. Nej! Hvad? Den gik... Nej! Jeg troede lige, jeg havde fanget den. Ja, den gik i stykker. Ah, pis. Okay, touchdial her. God, nej. Ja, okay. Level 18. Nu skal vi helst ikke prøve at dræbe den. Prøv Metal Claw. Vi er jo egentlig lige ved udviklingsstedet. Okay. Hvad siger du lige? Det er jo lige ved der, hvor den udvikler sig. Det er jo perfekt. Ja. Så når jeg får den level op, så udvikler den sig. Det er meget dejligt. Fisk. Et angreb mere. Kan vi. Under den der. Okay, der ramte det ikke. Okay. 12,5% tager vi, og så tænker vi prøver med en Great Ball, og så om vi kan fange den der. Please. Kom nu. Gå ind i. Okay, 1. 2. 3. Nej, den slår fri. Ah, shit.
Prøver vi igen. Jeg tør ikke at skade den mere, ellers ender jeg med at miste den. Kom nu. 1, 2... Okay, den gider da godt nok ikke. Kom nu. Jeg har masser af great balls. Okay. 1, 2... What the... Den gider bare ikke ind. Hopper den bare ud, eller hvad? Jeg tror en duskball, så det er jo nat. Det er det jo. Så fungerer det jo bedre end en ultraball. Ja, den er hjemme. Det er den ikke. Hvad sker der? Den gider virkelig ikke. Den får bare lov til at skade på min prinkplop. Jeg skal prøve en duskball igen. Det kan da ikke passe. Og jeg har brugt 4 pokeballs på den. Ja tak. Ja. Let's go. Total life, så den added til det. Nice. The team. Det er achievement og alt det. Ja, achievement. Hey, catch the night. That was nice. Please sig, det ikke er en bossball. Jeg har fundet en blå Onyx. Come on. Onyx, er den ikke også? Nej, hvad? Den er bare blå? Ja, det tror jeg også, der er en ting, der er bare blå Onyx. Jeg prøver... okay, fed. Shiny Onyx er nemlig den der grønne, gule farve. Okay. Jeg tror, den du har fundet, det er en Crystal Onyx. Jamen, det er det måske, ja. Så den bare, så tænkte jeg, det var en Shiny måske. Level 10 kun. Crystal Onyx, den er blå. Ja, jeg fanger den. Jeg kan lige. Nice. Se, der står sparkly. Capture Crystal Onyx, ja. Men kan du så udvikle til en Crystal Steelix? Hvor er det lige. Jeg ved ikke. Men burde med, at det er god. Det tænker jeg da, hvis man kan. Det tænker jeg da, ja. Det vil nok se fedt ud. The squids are completely useless. Just because them not wolves.